Det kan være en overvældende oplevelse at stå i en kunstforretning og skal til at vælge materialer, hvis man aldrig har malet før. Mit navn er Christina Kjeldsmark. Jeg er billedkunstner. Jeg er kunsthistorisk uddannet, og jeg er lektor i billedkunst med 25 års erfaring i undervisning i tegning og maleri. Og nu skal jeg lære dig en lille smule om materialer til akrylmaleri. Det er nemlig overvældende. Og grunden til, at vi begynder at male, det er jo som regel, fordi vi står netop og kigger på alle de her farver. Det kan være svært at vælge, hvad for nogle farver skal jeg bruge? Hvad for nogle farver har jeg brug for? Og hvad for nogle farver kan jeg bare overhovedet ikke undvære? Der findes akrylmaling i alle mulige farver og i alle mulige kvaliteter. Det er bare et enkelt med akrylmaling faktisk, for kvalitet og pris følges faktisk ret godt ad. Du kan få studiefarver, og du kan også få de dyre kunstnerfarver, som golden for eksempel. Et sted, et godt sted at starte, når du skal ind og købe farver for første gang, det er at vælge en middelkvalitet. Lad være med at købe det for billigt, så er der for meget kridt i farven og for meget vand i farven. Pigmenterne er for ringe, og det betyder, at du kan ikke blande dem. Og måske lige frem at kaste sig over den dyreste kvalitet, når man skal starte, det er måske også lige voldsomt nok, for så bliver man bare sådan en, der ryster på hånden og er lidt nervøs for overhovedet at gå i gang. Så vi har valgt et par rigtig gode kvaliteter af mellem farverne her. Det er Amsterdam hedder den ene, og System 3 har jeg så den anden. Og så har jeg den farve, som hedder Lucas også. Gode studiefarver, men med ret høj pigmentering af farver. Og hvad for nogle farver har vi så overhovedet brug for? Ja, I kan nok huske det tilbage fra folkeskolen. Der var en gang, vi lærte, at man skal bruge tre grundfarver. Rød, gul og blå, og ud fra de tre grundfarver, så kan man blande alle andre farver i hele verden. Og der må vi bare sige, det passer ikke. Det bliver i hvert fald nogle rigtig kedelige farver, du kommer til at blande. Men selvfølgelig er der alligevel lidt om snakken. Vi skal bruge i hvert fald tre grundfarver. Lad os prøve at finde dem, du skal have fat i. Vi har en blå, vi har en gul, og vi har en rød. De tre grundfarver kalder vi processyan. Vi kan kalde den cadmiumgul, og vi kan kalde den processmagenta. Nu er der jo bare det ved det, at de her tre grundfarver slet ikke er de samme, hvis du køber dem i andre mærker. Men som udgangspunkt, rød, gul og blå. Kigger du lidt på den, så kan du godt falde lidt over specielt magentaen og tænke, jamen den her, den er da ikke rød. Den er nærmest lyserød eller sådan lidt over mod lilla. Og ja, det er rigtigt. Den er ikke postkasserød, og derfor får vi nok brug for lidt mere end tre farver. Men lige nøjagtigt, de her tre farver er gode at blande med hinanden. Der kan du lave orange, du kan lave grøn, og hvis du blander de to her, så kan du lave violet. Men udover de tre, så får vi jo selvfølgelig også brug for hvid. Fordi lige så snart vi skal kridte farven en lille smule, eller sænke valøren, som man også kalder det i fagsprog, ja, så får du brug for en hvid maling. Og mange vil også gerne have en sort, men blander du de tre, så får du faktisk et farve, der nærmer sig sort. Så den vej behøver vi ikke at gå. Til gengæld vil jeg godt vise dig tre farver mere, som jeg synes, du får brug for. Det er en ultramarin blå. Det er det, vi kalder en varm blå. Ultramarin er en lille smule varmere, og den er pigmenteret en lille smule med magenta, så den er lidt over i en blå-violet. Hvorimod processyan, som vi havde her bagved, kan du nok se, den er mere grøn i farven, altså koldere. Det vil være rart at have både en varm og en kold blå. Og ganske det samme gælder for den gule. Det vil også være rigtig rart at have en citrongul, så vi har en varm gul og en kold gul. Så nu kan du lave de stærke grønne farver med de kolde, og de mere bløde grønne farver med de røde, med de varme. Og hvorfor ikke gøre det samme i rødt? Vi har magentaen, som er grundfarven. Nu putter jeg også en cadmiumrød i, og kan se, der kom den postkasserøde. Det er jo ikke noget vrøvl at sige nu om stunder, fordi postkasser er overhovedet ikke røde mere. Men de fleste af os kan da huske, hvordan det var med postkasserøde. De her seks farver, det er det, jeg vil kalde
Need to have, altså de 6 grundfarver, for at du kan komme i gang med at male. Du kan læse meget mere om farvelære og lære at blande farverne fuldstændig fra bunden inde på vores hjemmeside artacademy.dk. Her kan du dels blive medlem og få mig til at forklare trin for trin, hvordan du blander farverne. Men du kan også gå ind på vores artmarked og selv købe dig adgang til farvelæren. Til slut vil jeg lige vise dig et par farver mere. Fordi det er meget godt, at vi skal have need to have farverne. Men hvad med alle de fede farver? Hvad med denne her for eksempel? Den græsgrønne fra Amsterdam. Eller hvad med herover? Der står der jo en turkis, som jo næsten ikke er til at blande selv. Og nu kan du godt se, nu går det galt. Fordi jeg tror altså heller ikke, jeg kan leve, hvis jeg ikke har en tallegrøn. Og jeg tror faktisk heller ikke, jeg kan leve, hvis jeg ikke har en orange. Eller hvad med den lyserøde? Jeg ved godt, jeg kan blande alle farverne selv. Men problemet er, når man starter på at male, så vil man have det hele. Så det starter pænt i en lille portion farver. Og tro mig, i løbet af kort tid, så har du en af hver. Jeg glæder mig til at vise dig meget mere om, hvordan du kan bruge farverne i at blive dus med din faglærer. Men lad os lige gå ind og se på nogle af de andre materialer.